Morgen. Mono Lake, Californien. Jeg har været ude her til lidt solopgangsbilleder. Hvilket er helt fantastisk, fordi vandet er helt stille, og det var en super flot solopgang. Men det var ikke så meget det, jeg ville vise. Jeg vil bare sådan set vise, at Mono Lake er også kendt som fluernes herre. Det er helt sindssygt. Og se, hvor stor søen er. Altså, den går jo, jeg ved ikke, langt derudad, og helt derovre på den anden side, den er jo kæmpestor. Og det er sådan en eller anden speciel sø, den lugter sådan lidt af rådne æg. Så den har sådan en eller anden svovl-tjubang i sig. Så det samler så en masse fluer. Nu kan vi se, nu skal jeg nok lige finde et sted, hvor det er bedst. Det er lidt svært at se her, selvfølgelig. Jeg skal selvfølgelig godt gøre det op mod solen. Men vi kan prøve at se her. Jeg egentlig kan høre det, fordi de der måger, der larmer helt vildt. Altså, alt det der, det er fluer. Alle de der små prikker er fluer. Det er helt sindssygt, så mange har jeg, mand. Men de gør ikke noget. Altså, de sidder bare, de lander ikke engang på en. Så men det er, ja, det var lige en lille infovideo. Jeg ved ikke, om det er de der måger lever af eller hvad. Der er rimelig mange måger, men åh, satan, der er også mange fluer. Men som sagt, de generer slet ikke, så det gør rent faktisk ikke så meget. Nu tror jeg faktisk, at jeg vil prøve at tage et billede af alle de der fluer, hvis jeg kan. Anyway, over and out.